Goddag. Goddag. Jeg har fuldstændig glemt det med de kameraer. Hvor er det dog åndssvagt? Arh, nu kæft. Kamera, det er... Nej, det er Lars von Trier. Det var så hyggeligt. Ja, det var så hyggeligt. Min kære kollega og ven. Lars, må jeg spørge lidt også? Det må du, du må gerne spørge mig om noget. Det må du gerne. Det er fordi, vi sad lige deroppe og snakkede fem benspænd. Hvad var ideen til det? Eller kan du ikke huske, at vi sad op på en restaurant og snakkede Jørgen Leth? Jamen, det gjorde vi. Og så, det var et eller andet med, og så havde du et dokument med, som hed noget med Dogo et eller andet, som du hævde frem. Jeg inviterede dig og Jørgen op til middag på, nede, hvad hedder den dernede? Sølvård? Nej, det var nede på spisehuset. Nå, brede der. Nå, ja, der kan jeg godt huske, det var. Det var et setup, det var klart setup. Var det et setup? Men der var der det der, altså det er rigtigt, at jeg følte, at det var en conspiration, ikke? Altså at Thomas havde inviteret os til middag, og der skulle ske en helt, der var en skjult agenda. Nej, nu skal jeg altså ikke lyde, som om jeg tager æren for noget. For, men, det må du meget gerne tage æren for, nej, jeg kan bare ikke huske en skid om det. Nej, jamen det var ikke derfor. Det var bare lige... Jamen hvad lavede vi fem benspænd bagefter, eller hvad? Ja, jeg skulle skrive under på den der erklæring om... Og i forbindelse med lanceringen af en ny dokumentarlinje på Zentropa. Et nyt forhold til dokumentarisme. Kan du ikke huske det? Og så foreslog du, at vi skulle lave en film sammen. Så skulle de fem benspænd? Nej, det hed den ikke på det tidspunkt. Så begyndte vi en korrespondance, der varede et par måneder. E-mail-korrespondance. Ja, fordi det var... Nå, det kan jeg godt huske. Jeg var Jeg tror, jeg kan sgu ikke huske, hvad præcis du sagde, at vi skulle prøve at lave en film, der skulle være baseret på nogle regler. Ja, det er jo ikke noget nyt for nogen af os, kan man sige. Nej. Det må jeg sige, Jørgen. Og det er jo i høj grad noget, som jeg har hvad hedder sådan noget, stampet fra dig, eller hvad det hedder? Planket. Planket. Stampet er noget andet. Planket fra dig. I høj grad. Det der med reglerne. Jamen, hvorfor skulle du lave dokumentarfilm lige pludselig? Hvorfor jeg skulle lave? Jeg ser det som, at Jørgen skulle lave. Nå, de dokumentarfilm, som vi snakkede om i det andet dokument her, eller hvad? Ja. Det er jo, ja. Jeg sympatiserer med dine spørgsmål, Thomas. Jeg sympatiserer med dine spørgsmål, fordi som jeg sagde, at du skal follow dit spørgsmål op om benspænd, fordi det er jo noget, vi aldrig har, altså, som Lars og jeg ikke snakker om. Vi snakker kun om det, der skal foregå i filmen. Jamen, det er og aldrig nogensinde diskuterede vi uden for de samtaler, hvad der egentlig var på spil, og hvorfor, og hvad meningen var, og var det ikke for hårdt, eller var det for blødt, eller sådan. Det gjorde vi jo ikke. Jamen, han gider ikke, jeg kan mærke det på ham. Jo, jeg vil gerne. Jeg vil gerne. Du skal bare være med på at huske. Og det er jo de stramme regler, der foregik. Alt kan ses i den film. Og der er ikke noget, der er udenfor. Folk, de har gættet på, at mange har troet, at vores samtaler var skriptet. At det var manuskript og sådan noget, fordi suspensen fungerede så godt og så videre. Og så er de spurgt, hvad så laver I så om og klippede I og diskutere i det ene imellem og sådan noget, men det gjorde vi jo ikke. Så jeg vil også personligt også gerne vide, hvad der egentlig ligger i det, hvad der egentlig var på spil. Bortset fra det, jeg fornemmer, og som vi spillede på. Altså, hvorfor, mener du? Det var ikke noget, det kan jeg heller ikke huske. Jeg kan ikke huske ikke andet end, det sagde jeg da også til dig, at man har jo altid... Når man ser noget af en instruktør, som man godt kan lide, og sådan, og det kunne jeg jo, eller kan jeg jo godt med dig, som du ved, ikke? Lide, så har man lyst til at vælge noget til dem. Det er jo også det, der er så alle behjertede mennesker ser der jo også mig i små idéer og sådan noget, du ved. Noget, de siger, nu skal du høre. Du skal lave noget om min barndom. Ja. Det bliver så godt, ikke? Og på den samme måde, så havde jeg lyst til, at du skulle lave noget bestemt, ikke? Ja. Og det kunne jeg jo så få lejlighed til ved at stille nogle spørgsmål eller opgaver, eller hvad fanden det var, ikke? Så det var en behjertet ting. Jamen, det oplevede jeg jo også i høj grad. Selvom det var... Og jeg tror netop på, at fordi du altid har været fond of habits and rights... Ja. Så var det sjovt, at de for en gang skyld reglerne skulle komme fra uden for dig. Fint. Også fordi det normalt er meget inspirerende at få nogle regler udefra. Ikke? Men det var jo stærkt inspirerende for mig
Men der var folk, ja, men det var fordi, du gjorde det jo helt forkert, Jørgen. Jamen, du underkastede dig jo ikke. Ja. Du slog jo til... Det var jo så tyk. Og nu fortsætter du i samme spor. Nej, men det synes jeg ikke er... Jamen, det er da et faktum. Du ja. Ved jo ikke. Men du sagde altid, at du stod på min lutheranske samvittighed. Ja, og det skulle jeg ikke gøre. Nej, det burde jeg ikke. Nej, fordi du så blev taget, der er jo forskellige måder. Det samme med det der dommeri, vi lavede. Det var jo, der er to måder at gøre det på. Enten at underkaste reglerne, eller også prøve at snyde reglerne. Ikke? Jo. Og du gjorde i høj grad det sidste, ikke? Jeg havde begge to i telefonen i en periode. Noget med noget Indien og et tæppe. Noget med noget Indien, ja. Nå ja, men det var der, hvor du tog til Indien og lavede det der snyd der. Som jeg intet gav for. Jeg gav ingenting for. Ja, der var jeg sgu fortvivlet. Ja. Eller det var jeg sgu. Altså, jeg tænkte, du ville sende mig over igen. Ja, men det var da helt klart. Det var den vigtigste øvelse. Det var den der med at se et billede og ikke tage det. Du kan selv se, det kan du sætte dig ind i. Ikke? Jamen, jeg mener jo, at du er provokeret, ligesom jeg er, af Jørgens insistering på at blive som æstetikeren. Mm. Og du ønskede på et eller andet plan at tvinge ham til at bare forholde sig som etiker. Ja. Og du nægtede at forholde dig som etiker. Og det var et eklatant eksempel, det der med... Ja, at, jamen, Jørgen han skrev til mig... skaf mig Mary Ellen Marks bog om Falkland Road, fordi jeg skal lave billeder dernede, jeg må se den. Fra Bombay! Altså, og jeg maler billeder ud fra Falkland Road, og hvad gør idioten? Han laver æstetik ud af det, hvor det var en etisk øvelse. Ja. Det er jo det, du gør hele tiden. Det er også det, du gør med Tour de France. Du nægter at tage skridtet ind i etikernes. Du hører ikke efter, simpelthen. Du hører simpelthen ikke efter. Nej, det er jo det. Men det tror jeg meget præcis på Jørgen, det der, hvad han ikke hører efter. Ja. Han hører ikke efter. Nej, han vil ikke derind. Jamen, han hører slet ikke efter. Altså, du hører ikke efter. Det jeg gør du altså. Afsæt. Jeg tager afsæt i de strenge opgaver. Og så gør jeg det... Du hører, hvad du vil høre. Du hører, hvad du vil høre. Og det var også fint. Og ser, hvad du vil se, så er det. Yes, yeah. Men den opgave var meget... Altså, den svar, du kan godt, det var en svær opgave. Den gik ud på at gå ud og finde det værste, du kunne finde. Mm. Og så lade være at filme det. Det var det opgave, gik ud på. Det er en meget præcis opgave. Og jeg forstod det, fordi Jørgen spurgte mig, hvad han skulle gøre. Ja. Og jeg havde nemlig forstået opgaven, så jeg sagde, at du skal tage to mænd, der knipper, altså i samme rum, som du sidder. Mm. Og så skal du sidde og holde masken. Så skal du lade være at lade dig påvirke det der. Mm. Og det må ikke komme med i billedet. Det var sådan... Jamen, det med i billedet, mand. Jamen, nej, det handlede jo om... Er det ikke rigtigt, Lars? At han ikke måtte... At du måtte... At hvor langt kunne Jørgen gå med sin ignorance, ikke? Mm. Altså, du forstod det sådan? Ja, jamen, jeg sagde det der til dig. Ja, det er ikke noget. Jeg sagde det til dig. Det hørte du heller ikke. Nej, det hørte han heller ikke. Fordi Jørgen, inderst inden er Jørgen klogere altid. Det er jo det. Det er jo det. Og det er jo nok det, der, det er jo nok det, der er meget godt. Det er det, filmen lever af. Ja, bestemt. Jeg tænker, hvis du bare havde underkastet, der er godt. Ja. Så er det ikke blevet så morsomt. Nej, og så har vi ikke haft diskussionen heller, som jo også øger noget til filmen, vil jeg sige. Det bliver bare, det bliver mere og mere skænderi, fordi du aldrig gjorde, hvad der blev sagt. Ikke? Så lavede du sådan noget tegnefilm, der ikke der var sådan noget. Men det er da sjovt nok, og jeg synes, man får skubbet en lille bit. Jeg får ligesom skubbet 10%, hvor jeg gerne vil skubbe 100, ikke? Meningen var jo, at han skulle sidde og spise den der laks fra det perfekte menneske med nogen med alverdens ting omkring sig, og ikke filme det. Det synes jeg, at du ved, du har jo også, hvis du stod ved siden af Twin Towers, og der brager en flyver ind i, så skal der nok mange ord fra mig til at holde dig fra at trykke på aftrækkeren, ikke? Jo, det er jo den situation, ikke? Jo. Og det synes jeg vil blive rigtigt. Men lad os, det var en prøve. Ja. Og du kunne ikke. Nej. Men der i det første benspænd, det første remake, der får du knækket, der får vores malige fotograf Dan Holmberg, han forstod jo pludselig sandheden, eller behovet, der var i Cuba, ikke? At han hver gang han havde et menneske i framen, så skulle han altså flytte kameraet et stort antal gange for at få nok materiale og for at opnå det antal af klippemuligheder, som du havde krævet, ikke? Det var helt uvant for Dan. Okay. Hvad var det for et af benene? Den med i Cuba der med 12 frames, ikke? Den var jeg meget godt lige. Ja, det kan jeg huske, hun. Ja, den var jeg meget godt. Ja, men der var vi også tvunget. Han var tvunget langt uden for sin æstetik. Ja. Han var nødt til at flytte kameraet hele tiden. I hver indstilling, så
Vi havde jo, og det vi underligt igen var jo altså oplevelsen af, at vi havde så lidt råfilm, at vi skulle også være meget økonomisk. Mm. Så vi satte en scene i gang med replikker og så videre, eller hvad som helst, at ryge cigar, eller sige noget, eller danse, eller lægge sig ned. Mm. Men vi afbrød den hele tiden, hele tiden, hele tiden. Ikke? Ingenting kunne gå helt igennem, fordi vi skulle spare råfilm. Men jeg blev meget inspireret på filmskolen af dine tanker om at prøve den der film, hvor du klippede, du hængte filmstummeren op i gallen og klippede sådan der. Jo. Det er godt. Ja, jeg kaldte det at klippe med bind for øjnene. Ja. Når du kan huske den, det kan jeg godt. Det er jeg glad for. Det er godt. Ja, det er jeg hængte scenerne op i galgen. Den ene ved siden af den anden. 6 scener. Og så startede jeg med at tage 25 billeder, eller 30 billeder af den første. 25 af den næste. 20 af den næste. 15, 10, 5. Og så forfra igen. Og så jeg ikke stoppet. Det var meget vigtigt. Jeg slukkede for lampen i klippebordet. Så satte jeg det bare sammen. Så det var klippet med bind for øjnene. Siden har du aldrig haft en tændt. Nej, det er kraftedeme godt. Og det er det bedste i filmen. Og det virkede? Det er det bedste i filmen, absolut. Det er det bedste, det er det vildeste og det smukkeste også i filmen. Robbie Møller havde jo, de var jo også på meget på hast der, da de lavede filmen. De startede et projekt, hvor de havde en stor rulle stof bag på en lastbil. Så bandt de den til et træ i Amsterdam, og så skulle de køre jorden rundt, og så bindte den til igen. Det var deres tanke, ikke? Åh, for satan. Det forsvandt, de blev anholdt efter ganske kort tid. Ikke? Var det med Jamus? Nej, det var et eller andet. De lavede de der nogle Amsterdam-hippier, ikke? Åh, for satan. Og så er der et andet sted, hvor de havde en bunker, som de skulle filme, så hvor de havde malet sådan et ansigt på, og så skulle der komme sådan noget ud af munden på det, og det var sådan noget skumslukker efter de alle sammen var ved at drukne i skum. Åh, for satan. Køres væk, og ja, men sådan har det været. Ja. Nej, Robbie blev fotograf, fordi han var den, der bedst kunne tåle mossen. Det vil sige, de prøvede dem alle sammen. Hvem kan lægge film i efter? Folk sammen påvirket af has. Nå, det kunne han stadigvæk, så blev han fotograf. Det var sådan, de valgte, ligesom de forskellige funktioner. Jeg ved ikke, der kørte bilen. Det må have været endnu sværere valg. Nå, for satan. Han er så sød, Robbie. Meget sød fyr, ja. Jeg sad i jury med ham. I holdt bejret af ham. Ja. Det må jeg sige. For fanden, han er også. Ja, han kommer jo snart igen. Han kommer til Copenhagen International, der skal han sidde i juryen. Okay, nå, det glæder mig til så meget. Ja. Ja, jeg kan jo ikke ryge has med ham, det er jo ikke rigtig noget, jeg gør. Men, og det gør jeg heller ikke. Nej. Det holdt jeg op med, da jeg pludselig blev kastet ud i angstanfald, og så has. Det var helt klart på grund af intensiv hasrygning i begyndelsen af 60'erne. Og så havde jeg sådan et helt år, hvor jeg havde utrolig angstoplevelser, også efter jeg holdt op med at ryge. Mm-hmm. Så holdt jeg fuldstændig definitivt op. Det har jeg gjort siden. Jeg var bange for at blade af Satans dagbog og drejer. Han så i fjernsynet den aften. Ja. Så er det langt ude. Den styrtede mig ud i frygtelig angst. Nå, okay. Og det er en stumfilm, ikke?